peso nunca baja, tiene la cabeza dura. Den blev solgt for 3 millioner euro, cirka 21 millioner kroner. Jeg hedder Marius Kærgaard, jeg er 18 år gammel, og jeg spiller midtbane i Red Bull Salzburg. 90% af mit liv er fodbold. Er det meget? Det er det største talent dansk fodbold, der ses siden Christian Eriksen. Han er et kæmpe talent. Han er altså kun 18 år gammel, og jeg løber altså nøgen over livet, så han ikke får det nye på et landshold inden for 5 år. Presset og forventningerne er enormt høje. Så jeg virkelig skulle tømme mig sammen og lære. Jeg flyttede herned, da jeg lige var fyldt 16 år. Jeg bor i en fireværelses lejlighed. Lidt noget andet i forhold til, da jeg boede hjemme. Vi har nok et lidt mere kontrolleret ungdomsliv end andre på min alder. Jeg vil ikke sige, at jeg føler mig ensom. Derover bor jeg ikke. Men selvfølgelig jeg er alene i lang tid, når jeg kommer hjem. Man kan ikke lige se mine venner, når jeg har lyst. Jeg kan ikke lige se min familie. Jeg er blevet god til at kede mig. Jeg ved, jeg har over 100 nu i hvert fald. Men jeg går ikke hjælp på, der er også nogen, jeg slet ikke er gået i overhovedet. Men jeg har sgu ikke overblik over, hvor meget jeg har brugt på det. Det tænker også er bedst. Det skal være helt ærlig. Jeg tør det godt at sige, at jeg tjener mere end dem på min egen alder. Når man kommer herned og har den her hverdag, som jeg har, så er pengene ingenting overhovedet. Fordi at jeg har ikke min familie hernede, og har ikke mine venner, og jeg har faktisk ikke noget af det, jeg havde derhjemme. Det er selvfølgelig lækkert, at man kan købe nogle flotte ting og lidt dyre ting, men så vil jeg hellere have en tryghed, og så man finder ligesom ud af, hvad der betyder noget i sidste ende.